lidt mere om de praktiske anvendeligheder og hvad det ligesom kan gøre. Og det vi føler, at det er helt overordnet, og som man ikke helt forstår dybden af endnu, det er, hvordan det grundlæggende forbedrer beslutningsgrundlaget for alle brancher på tværs af alle funktioner. Den måde, at vi ikke bare får data på, men vi rent faktisk får viden. Vi søger ikke det her, vi stiller spørgsmål og får den viden. Vi har alle sammen prøvet det her med at søge på Google, og man får en masse svar, som man så ligesom skal sortere i. Her er det lidt next level, hvor vi rent faktisk får svarene. Og det kan vi så bruge til at få optimeret alle vores processer og vores produktivitet. Og det er klart, at det giver inden for alle mulige forskellige resortområder en øget anvendelighed og en øget konkurrenceevne, som jeg tror er blevet meget brugt inden for customer service og kundekontakt til at starte med. Chatbots er jo ligesom en del af det, men selvfølgelig også kan bruges inden for en række andre resortområder. Og en af mine personlige favoritter er også inden for en personlig udvikling, at fordi den ved præcis, hvem du er, og hvor langt du er i din viden, og hvad det er for nogle spørgsmål den er, jamen så er der sådan et meta-level af den læringsmekanisme, som gør, at vi kan accelerere den måde, som vi personligt optager viden. Og som vi talte lidt om i indledningen omkring det der med nye jobs og færdigheder, som måske lidt gik tabt i mikrofonens uorden, jamen det er, at AI lidt vil tage dit job som din favoritmeme og give dig et, der er bedre. Der er ingen tvivl om, at der er en masse strukturer her, og der er en masse jobs, der vil ændre sig, og jeg mener, det er IBM, som kommer med, der har forudset, at 1,4 milliarder jobs vil ændre sig inden for de næste 3 år. Det er altså 30-40% af hele verdens arbejdsstyrke, de mener, der skal restilles inden for det her. Selvfølgelig har det måske en bias, da de selv er en del af AI, men der er ingen tvivl om, at det her det vil være noget, der revolutionerer jobmarkedet. Og det vil også have en kæmpe økonomisk impact. PwC, som de siger, de har lidt forstand på tal, de har også forudsagt, at det vil være et kæmpe løft til hele GDP-delen af det. Så det, der er ingen tvivl om, at AI er noget, som er her for at blive, og har fået store ord af andre store personligheder. Margrethe Vestager siger, jamen altså, der er ingen grænser for, hvad det her det kan gøre for menneskeheden. Og det bliver sammenlignet med ild og elektricitet, kan man så sige, som er store ord, må man sige, inden for nogle ting, personligheder, som burde vide og har set lidt af hvert igennem tiderne. Så det vi egentlig kommer frem til, det er, at og vi hopper lidt videre der. Ja, og det er, at det giver jer en øget effektivitet, og effektivitet på tværs af alle områder. Harvard Business School har lavet den her undersøgelse, som siger inden for vidensarbejde, at det flytter en markant kvalitet og effektiviteten med 40%, uanset hvor dit udgangspunkt er. Og det gør, at det er klart, at der er ikke nogen andre værktøjer derude, som på samme måde kan løfte jeres effektivitet og produktivitet med kvalitet på den måde. Og det vil rykke markedsandel, det vil rykke konkurrencelandskabet på en hidtil uset måde. Så på den måde, der håber vi lidt, vi har motiveret jer til at kigge ind i, jamen altså, hvordan ser det ud i praksis? Fordi vi har også hørt omkring på markedet, er der jo et utal af de her forskellige apps, der er et utal af forskellige muligheder. Hvor skal man starte? Hvad betyder det her for mig? Og det er egentlig der, hvor Peter han har forberedt lidt i tv-køkkenet, og vi prøver at vise jer nogle helt lavpraktiske dele, som er koncentreret inden for salg og marketing, som viser og giver nogle eksempler på, hvad kan det her gøre for jer. Så værsgo, tak. Tusind tak, Nikolaj. Og tak til alle jer derude. Beklager, at det har været så vanskeligt med teknikken her til formiddag. Vi håber på, at lyden virker nu, og i hvert fald, at optagelsen også vil blive sendt ud via et link på vores YouTube-kanal, hvor forhåbentlig at al lyden virker. Men lad os komme videre og springe ind i det, som Nikolaj han nævnte før, og det er, at
Vi har alle sammen arbejdet med Google i hen ved 20 år. Vi er vant til at skrive vores spørgsmål ind, og så får vi cirka 10 links ud, som vi så kan tjekke og kigge på. Det vi kan se nu er, at Bing, og som et eksempel på en AI-assisteret søgerobot, kan meget mere, fordi den besøger alle de her 10 links, som vi er vant til fra Google, og giver os et nedkog af det, vi rent faktisk søgte efter. Så den reducerer en masse kliks, den gør vores hverdag enklere og gør, at vi kan handle hurtigere. Og det har vi selvfølgelig taget nogle eksempler med på, fordi det er jo sådan, at det virker her i Growing Habits tv-køkken. Så lad os flux springe ind i, springe herover i Bing Chat, hvor vi kan spørge den om Ask Me Anything, og det gør vi så. Vi kan for eksempel sige her, kan du hjælpe mig med at skrive et post til LinkedIn? Jeg arbejder i en mindre vælger græskar. Nu er det jo Halloween i går, så vi tænkte, at et græskar eksempel kunne være på sin plads. Og vi vil gerne inspirere vores kunder på, hvor mange måder de kan skære græskar, for det kan være, at så kunne vi sælge nogle flere græskar, og hvordan vi kan bruge det bortskårne til madlavning. Og når vi så spørger, nu må vi se, hvad der sker. Den svarer på et helt andet spørgsmål. Vi prøver lige en ny opvæk. Tak for hjælpen. Sådan der. Så prøver vi lige at spørge den om det igen. Ja. Det er meget spændende det her. Det er skønt at være live. Det er helt fantastisk at være live. Også når man lige har kørt eksemplet igennem tidligere. Men vi gør vores bedste her at komme ind og tilbage til pointen om, at Bing har et rigtig dårligt ry som søgemaskine, og havde ikke nogen særlig stor del af søgevolumen før, at ChatGPT og GPT-4 blev en del af som ligger bagved. Men det er en ny måde at search på, det er en ny måde, at vi finder vores data og laver markedsanalyser på. Og det tror vi simpelthen på, at det kan spare alle mennesker for en pokkers masse tid. Jeg tror vi vælger at skifte. Den er simpelthen gået lidt kold måske. Så lad os tage det næste eksempel. Det næste eksempel, vi kan i hvert fald lige give den tid til at bage. Vi beder den om at bage den her. Jeg ved ikke, hvad der sker. Men der er også flere, der har skrevet, at vores opløsning ikke er særlig høj, og det kunne tyde på, at vi desværre har med at gøre en dårlig videoforbindelse i dag, og det skal vi. Men vi tager et andet. Hvis vi lige går her tilbage, og så går tilbage til vores præsentation, så må Bing desværre lige vente lidt. Fordi så har vi det næste eksempel, og det næste eksempel er en Chrome extension, som alle kan downloade til sin Chrome browser, som hedder cider.ai. Og det gør alting enklere blot med et højre klik. Det giver hurtigere tekster og oversættelser og kan laves summaries eller resuméer. Og det vil vi også igen nu prøve at give en smagsprøve på at se, hvordan det virker. Så lad os se, om vi kan få det op her. Jeg har forberedt en e-mail her. Skal jeg lige... Og det vi kan med e-mails i dag, det er, at vi kan skrive dem i bullet points, og så kan vi bruge et tool som for eksempel Cider AI til så at continue writing. Altså alt hvad vi har gjort her, det er bare at sige tak for din mail, det er nogle gode konkrete idéer, det skal vi udforske, håber du kan mødes, hvordan passer 6. november. Og så siger vi continue writing, og så lige pludselig, så alt det her ud for dig, så trykker du replace, og bum, så har du den her mail her. Så kan vi lige slette de oprindelige bullet points her. Men nu har vi i hvert fald en e-mail, som hvis vi så måske synes, den er lidt kortfattet, og Cider AI i hvert fald også et tool for det, så kan vi sige make longer.
Og fordelen ved at arbejde på den her måde er jo, at vi slipper for at skulle hoppe frem og tilbage mellem vinduer. Og det her er også noget af det, vi forventer fra Microsofts Copilot, at vi kan arbejde på den her måde her. Nu valgte den så desværre at skrive på engelsk, så det paster vi nok ikke lige. Det andet vi også kan gøre, vi kan også sige, at vi kan skifte tonen, som også har været meget populært her, efter at ChatGPT har lært os, at hvis vi skal skrive i en positiv tone, i en venlig tone, i en bestemt tone, eller i en meget videnskabelig tone, sådan at den bruger nogle finere og nogle dyrere ord, hvis der er noget, vi vurderer, vi kan komme bedre igennem med vores pointer, når vi gør det, jamen så kan vi for eksempel sige her, vil du omskrive den her tekst til at være mere friendly, og whoopty, så får vi os lige en ny mail, som er i en lidt mere venlig tone. Det er selvfølgelig ikke, fordi det her det er den færdige e-mail, men det er et udkast til en e-mail, som måske er skrevet hurtigere, end vi ellers ville have gjort. Nu er eksemplet kort her, og det er ud af respekt for formatet her, men vi håber i hvert fald, at en Chrome-plugin som Cider AI har givet nogle idéer til, hvordan man kan arbejde. Vi har også taget nogle andre eksempler med her, så hvis vi lige kigger på en gammel mail her, som jeg sendte helt tilbage 23. oktober, så kan jeg også sige, hvis jeg markerer den her mail her, sige her, og så popper den op igen her, kan hjælpe mig. Her, det er så at få hjælp til improve writing. Det var en gammel e-mail, jeg skrev. Hvis jeg nu gerne vil have nogle idéer til, hvad kunne jeg ellers have gjort, jamen, så tager den min egen tone, min eget ordvalg, og så gør den det lige lidt finere eller lidt anderledes. Og det kan give mig nogle idéer til, hvordan jeg ellers kan formulere mig. Og den her inspiration, hvis man bare gør det her på en enkelt mail hver dag, det tager måske, ja, som I kan se, 20-30 sekunder, og det er en måde at komme tilbage på skolebænken og få det bedste ud af de her AI-assistenter her. Jeg bruger selv Cider AI, fordi det er direkte i browser. Som I også kan se, så bruger jeg mail i browser, og det er selvfølgelig lidt en faktor for at kunne bruge Chrome extensions. En anden ting, vi også kan gøre, når vi bruger tools som Cider AI her, det er for eksempel tage en mail, vi har modtaget, og så kan vi gå herned. Nu skal vi lige over den anden mail her. Det beklager jeg lige et øjeblik. Sådan der. Her. Den samme e-mail ikke i en tekstformat, men i det format, vi har modtaget i. Så kan vi i stedet for at improve writing, så kan vi også bede den her digitale assistent om at finde action items. Så er der noget i den her tekst her, vi skal være opmærksom på. Her kan vi for eksempel, hvis vi markerer en lang tekststreng af en 6, 7, 8 e-mails, hvor vi har været CC, så kan vi markere hele teksten, og så kan vi trykke Find Action Items, og så lige pludselig, så får vi en liste her. Nu er det en relativt kort e-mail, så nu er der kun 3 Action Items, men i dit arbejde kan der jo sagtens være mange flere eksempler på nogle Action Items, som der ligger der. Og den her måde at blive i browseren og ikke skulle skifte vinduer hele tiden er noget af det, som Nikolaj og jeg vi fokuserer meget på i forhold til at gøre det så seamless som muligt, altså så strømlignet, så enkelt, sådan at det bliver en naturlig del af den måde, vi i forvejen arbejder på. Det er også derfor, vi kender alle sammen det, at vi sidder og læser nogle spændende tekster på nettet. Her har vi for eksempel den artikel fra IBM, som Nikolaj henviste til lige før. Det kan jo i vores travle hverdag, at vi oplever, det er en meget lang artikel. Så lad os tage hele artiklen og markere den. Og så kommer Cider AI selvfølgelig op og spørger, om den kan hjælpe os. Det kan den godt. Jeg vælger at summarize. Og så går vi ind her, og så får vi et kort resume af den her artikel her, som fortæller os, hvad det er, der står. Og hvis så resuméet er interessant, jamen så har vi jo i hvert fald begrundet, hvorfor vi også skulle sætte os ned og læse den fulde artikel for at få alle detaljerne med, som jo i sagens natur i et hvert resume er blevet udeladt. Så
Vi håber her, at et eksempel som Cider AI kan være med til at give nogle eksempler på, hvordan det kan fungere. Og lad os så lige prøve at hoppe tilbage til Bing og se, om Bing arbejder sammen med os, eller om den bare ikke vil. Vi prøver her den her tilbage til eksemplet fra før, hvordan vi kan arbejde med search. Så her, nu lod det til den fat. Det vil Bing meget gerne, men jeg tror Bing er lidt over, i hvert fald ikke særlig hurtigt. Men her skriver et LinkedIn post til vores, som sælger græskar, eller som skal bruge det. Så her kan vi jo, ligesom den hedder jo Bing, det står også heroppe øverst i skærmen. Og det vigtigste ved at bruge bots her, Bing ChatGPT, det er jo, at vi chatter med den. Det vil sige, det er ikke sikkert, at vi er helt tilfredse med det, der kommer ud her. Men med hvis vi tager det output, som Bing Chat giver os her, og tilsætter vores erfaringer og vores viden om, hvad der virker på sociale medier. Eksempelvis kan vi bede den om at omskrive det og omskrive det her ved at starte det med et spørgsmål. Jamen så får vi lige pludselig arbejder vi hurtigere, og vi får tid indarbejdet vores erfaringer i noget materiale, som i forvejen, eller som meget hurtigt. Så I kan se her, nu har jeg jo selvfølgelig forberedt det her, og spørger om den nu kan omskrive det her til at starte med et spørgsmål, og det må vi jo så se, den kan hjælpe os med. Så får vi jo en version af det samme LinkedIn post, som den lige har skrevet, men den her gang har vi jo så bedt den om at starte med et mange gange, så har vi set, at LinkedIn posts eller SoMe posts, der starter med spørgsmål, konverterer bedre. Så kom den ikke op med i sit indledende udkast, derfor hjælper vi den nu ved at chatte med botten om de her best practices, som vi som mennesker har erfaringer for virker. Fordi vi mennesker ved bedst, hvad mennesker vil have. De her AI-chatbots, Generative AI, fungerer på en helt anderledes måde. De er jo bare computeralgoritmer, og ikke har nogen speciel kendskab til mennesker. Det er derfor, at det er vigtigt, at vi frigør tid til at kunne samarbejde med de her bots, om at kunne få mere tid tilbage i vores hverdag til at kunne arbejde med de her tools og være mere kreative. Så nu kan vi så se her, at hvad gør du med dit græskar, når du har det ud til Halloween? Smider du det bortgående græskar kød ud, eller til at lave noget lækkert? Bum, vi har fået det samme LinkedIn post, så lige pludselig står med et spørgsmål, som vi ved konverterer. Det er super smart. Også bare lige en detalje her, som der har som en udfordring med ChatGPT, det er jo, at den hallucinerer, den får sin viden fra, eller er det fri fantasi. Har Bing den facilitet hele tiden med kildehenvisning. Man kan kilde op på og så sige, jamen hey, hvor har den den her information fra, at det her er en valid kilde, og på den måde have en større mulighed for, at man kan fact-checke den her del af det. Det gør ikke, den altid er ret, bestemt ikke, men man har i hvert fald her en direkte mulighed for at gå ind og kildekritisk undergrundlaget for det, den kommer ud med. Hvilket jeg personligt synes er en af de helt store fordele ved Bing. Tak, Nikolaj. Og lad os så tage et andet, også kommercielt eksempel. Nu har Nikolaj jo tidligere nævnt, at vi vil fokusere lidt mere på salg og marketing i dag. Det var derfor, vi lige tog et SoMe post, et LinkedIn post. Vi er jo på LinkedIn i dag. Men vi kan også spørge den her, kan du lave en markedsanalyse? I det her tilfælde har vi valgt sodavandsmarkedet i USA, samt en liste af faktorer, der påvirker efterspørgselen. Og så spørger vi den om det, og som vi ville have gjort i gamle dage med search, så havde vi skrevet det samme ind i Google, og havde fået 10 links, og så kunne vi trykke på linket, læse hvad der stod, hoppe tilbage til Google, trykke på link nummer 2, ind på det. Og det er det her, som Bing Chat gør for os, besøger alle de her links og koger det ned i ikke i et stort, men i et kompakt format, hvor vi så kan chatte videre med den og få flere og flere detaljer ud.
Og netop her også med kilder til den, så man kan gå ind og fact-tjekke omkring, at det her er nogle valide, som den kommer ind med, og vi skal bruge det i andre sammenhænge, så komme med de kilder. Men det her er jo områder, som i et års tid siden ville have taget langt længere tid, og der er det imponerende, hvad den på spørgsmål kan få frem. Ja, og vi ser jo her, hvordan den bare skriver og skriver, og det er ikke sikkert, at det er noget, vi ikke ved i forvejen, men vi kan dykke ned i de her enkeltpunkter og spørge den til at lukke på sodavand. Hvad er det så, der påvirker prisen på sodavand? Kan vi sammenligne med, som er der nogle priselasticitet? Og der Bing Chat jo, eller Bart, som også er online, ud i hele internettet og søger på det og returnerer det i format, uden at vi selv behøver at klikke en hel masse, og derfor skulle det gerne spare os noget tid. Det vi kan se her, også omkring forbrugerpræferencer, det er jo også noget af det her omkring samfundstendenser og de her sundhedsrelaterede spørgsmål. Det er jo også det, som vi så har bredt her i TV-køkkenet i dag. Kan du så hjælpe os med at generere nogle idéer til content, som imødekommer forbrugernes stigende bevidsthed om sundhed? Sodavandsfirma, som havde startet vores markedsundersøgelse på Bing Chat, at vi kunne få hjælp her til at arbejde med det her. Og det synes jeg understøtter en af de ting, som vi også selv bruger det rigtig meget til, det er den her brainstorming for at få nogle idéer. Så siger jeg, jamen okay, det kan sagtens være, man ved 60 eller 70% af de ting, der kommer frem. Men der er så typisk lige yderligere inspiration, ekstra områder, hvor man kunne gå ind og udforske det, og så sige, jamen der var måske en pointe her, som man havde en blind vinkel for, eller bliver inspireret til at dykke dybere ned. Og på den måde tilbage til pointen omkring, at man får forbedret sit beslutningsgrundlag, og man får undersøgt, at man har været hele vejen rundt, og ikke har nogle blinde vinkler på det område, man er ved at dykke ned i. Så vi får at vide, at lyden hakker meget, og at video, og at lyden er dårlig, så vi optagelsen og lægger ud på vores YouTube-kanal bagefter, hvor vi håber, at I vil kunne se det hele. Og I får også alle værktøjerne, dem skal vi nok skrive hernede i kommentarfeltet under, har takket ja til, at vi må kontakte jer. I vil også få tilsendt en mail bagefter, hvor I får præsentationen, og dermed også alle de her tools, de her 3 tools, som vi har med i dag. Nå, tilbage til Bing Chat, og det vi talte om før, det var, at hvor vi så går op her, og så spurgte vi så ind til noget af det, vi lige har fået med Bing Chatter med Bing, vores digitale assistent, som jo ved alt, men derfor også har brug for rigtig meget guidance, og vi skal være, jo mere konkret vi kan være, jo mere snævrer vi ind, hvad det er, Bing finder til os. Så nu er at lave en markedsundersøgelse af sodavandsmarkedet i USA. Nu har vi så, og hvad der driver efterspørgselen. Nu spørger vi, om den kan generere nogle idéer til content, som imøder stigende bevidsthed om sundhed og ernæring. Og det kan den selvfølgelig godt. Den kan post og give et forslag til det. En infografik eller en video. Og så kan vi jo tage nogle af de ting, og så kan vi jo arbejde videre. Og så kan vi jo spørge her, kan du komme med nogle forslag til indhold i en infografik? Fordi hvad skulle der være i sådan en infografik? Jamen, vi kan jo godt sidde i vores marketingsteam og tænke over det, men vi kan også lige starte og så spørge Bing eller Bart eller ChatGPT, hvis man har ChatGPT 4 og har slået til, at den er online, så kan man i hvert fald få nogle gode idéer her til det. Og så kan man jo tage de idéer fra ChatGPT eller Bing Chat
med ind i sit møde med AI-teamet, eller med marketing. Hele vores idé med at præsentere værktøjer er jo ikke, at vi ved, hvad I præcis sidder med derude. Det her, det er blot en opfordring til ikke at søge mere ind, som sagt lidt karikeret med det, og bruge det. Ligesom vi i Growing Habits taler om at gøre noget hver dag, bare en lille bitte smule, fordi har man gjort noget, man er på arbejde, vi har cirka 220 arbejdsdage om året. Hvis vi øver os på noget 220 gange på et år, så vil vi givetvis blive bedre, end da året startede. Og ChatGPT har kun været på markedet siden 30. november sidste år, en meget berømt dato efterhånden. Og det vil sige, at vi er jo kun 11 måneder inde i den her AI-revolution præsenteret. Og det betyder også, at der er rigtig meget endnu at arbejde med, når vi skal lære at bruge de her digitale assistenter og gøre det til en naturlig hverdag af vores arbejde, naturlig del af vores hverdag og arbejde, og se om vi ikke accelererer vores arbejde og få en sjovere hverdag. Så mens jeg talte her, så har den jo lige kommet med en masse idéer her. Der skulle være noget med en overskrift i den her infografik, som får hovedbudskabet, hvor det er 5 ting, du bør vide. En introduktion. Sodavand er en populær drikkevare. Vidste du, at det kan have negative konsekvenser? Surprise. Og noget faktastatistik, det kunne for eksempel være et cirkeldiagram, eller et søjlediagram, eller et linjediagram. Og det her er jo en marketingsafdeling ikke ved, men måske det kan være med til at give nogle nye idéer, eller det kan være med til at accelerere noget, og det kan være med til, at en knap så erfaren kan hurtigere komme med op i mere erfarne til den erfaring, alt den data, som de her chatbot, som for eksempel Bing Chat har adgang til. Så det er i hvert fald en opfordring til alle dem, som I starter i en ny virksomhed. Der er rigtig meget, man kan supercharge sin egen og sin egen udvikling ved at arbejde med de simpelthen. Jeg er parat til at svare, og som altid gerne vil hjælpe dig, og ikke blive igen og igen. Som hedder Guide. Og Guide er et værktøj, som vi kan bruge til at lave how-to-videoer, screen recordings, som det her AI-tool, der hedder Guide, så bruger til at den optager alt det, vi laver på skærmen, og når vi så er færdige, så læser den simpelthen selv, hvad det er, vi har lavet på skærmen, skriver en AI-tekst til det, og har derfor lavet en tutorial-video til os. Og det vil vi prøve at vise med et eksempel her, for eksempel inde i Microsoft til alle jer, der bruger det. Vi vil prøve at sætte en bookingkalender op, og mange af os har allerede en bookingkalender, det kan vi se, det er der også allerede. Men hvis vi nu skulle lave en intro-video, der viser vores kollegaer, hvordan kan du sætte sådan en bookingkalender op, jamen så har man Guide, som er en Chrome plugin. Og så beder vi den om at capture. Den spørger lige, hvad skal vi lave? Vi skal lave en Microsoft Bookings kalender. Og så trykker vi på. Og så capture is about start. Det er fantastisk. Så nu capture den alt, hvad vi laver her. Så det vi gør, vi viser vores kollegaer, eller den, der skal modtage den her video, hvordan man gør. Så vi starter med at gå ind i Bookings. Bevares, der var vi så allerede. Men nu går vi herind. Og så bare Step Guide optager alt, hvad vi laver her undervejs, og koger det sammen til en video bagefter, bestående af screenshots og pile, der viser os hvorhen, og lægger også et lydspor henover, som bliver indtalt af en AI-stemme. Så verdens bedste internetforbindelse, vi er på. Men det første, vi gør,
er jo at trykke opret, hjælpe i gang her. Og så vi vælger at oprette en ny reservationsside fra bunden. Og Guide tracker jo alle de her kliks, vi laver, og derfor ved den præcis, hvordan en video skal se ud. Giv din reservationsside, det kunne være mød mig i 30 minutter. Så kan vi vælge et firmatype. Nu er jeg nok sælger, må man sige. Åbningstiderne, det kunne være 9-5. Nu ændrer vi dem bare i dag, bare for eksemplets skyld. Hvis vi nu siger, at vi har nogle andre åbningstider. For eksempel, at vi siger, at det er 9 til 16:30. Så i den her bookingkalender efter 16:30. Så spørger den, hvem skal ellers være med i den her kalender her? Det kunne være andre end mig selv. Men det her, det kunne være en kalender til, at man kan booke mig. Det her, det er jo et produkt ligesom Calendly, som mange af jer givetvis også kender derude. Næste. Så kommer kalenderen til at se sådan her ud. Ja, tak. Hvem skal have adgang til den? Ingen, kun i min organisation eller alle. Jeg vil bruge den som et eksternt link, så kun folk, jeg møder på LinkedIn og LinkedIn Live, kan have adgang til det her link. Og så trykker jeg opret. Og nu er vi færdige. Nu konfigurerer den reservationssiden, og det betyder, at nu er vi sådan set færdige. Vi kan se heroppe i hjørnet, at Guide har registreret 17 klik. Det er det. Så går vi bare herom, og så siger vi tusind tak for hjælpen, som har nu optaget det hele for os. Så åbner Guide åbner appen, nu åbner browseren her, Guide, hvor den har optaget videoen. Den har allerede klippet det hele i stykker til de her 17 klik, som det tog at sætte den her op. Har lavet en tutorial video, lagt tale hen over det. Og det vil sige, at nu er vi færdige. Nu kan jeg sende Nikolaj, her er en kort video, 1-1,5 minut, om hvordan du sætter din Microsoft Bookings kalender op, så alle eksternt uden for din organisation kan holde et møde med dig. Send. Og nu behøver jeg ikke at gøre mere. Den er simpelthen allerede klar her. Så kan jeg trykke, og den er lige i gang med at lægge teksten ind her. Og jeg lægger lige om lidt, og så kan jeg se, om videoen er, som jeg gerne vil have den. Og lidt positive reinforcement, så er der lidt konfetti her på skærmen, så vi kan se, at alt ser ud præcis, som det skal gøre. Vi er i dag logget ind på Nikolajs bruger, og det er første video, fordi alle de andre videoer, vi har lavet på min bruger. Men videoen, den kører simpelthen her, og viser, hvordan man skal gøre det her. Nu fjerner vi lige nogle af de her ting her, ikke? Og så kan vi jo trykke play, hvordan videoen den ser ud. Så den siger klik her, og så følger vi den bare step by step. Klik på bookings. Og der er voiceover her, ikke? Og man kan selvfølgelig rette i teksten og i pilene og alle de her ting, men det er et rigtig godt udgangspunkt. Man på 2-3 minutter har en instruktionsvideo, og man kan selvfølgelig bruge det her i alle programmer. Nu har vi bare lige været i, at det er noget, de fleste bruger, men et vilkårligt softwareprogram, også hvis det er mere avanceret, om det er et CAD-CAM-system for ingeniører, eller hvad det er, jamen så kan man komme med instruktionsvideoer her. Det var en måde at gå fra, at det er tekstbaseret, men også bruge AI i video. Det kan også bruges til produktvideoer, eksterne til avatars, hvis man skal præsentere på flere sprog. Så der er rigtig mange muligheder for, at man ligesom også tager AI til next level, eller til et andet medie, til videodelen af det. Som jeg synes, og som vi jo ved at konvertere bedre. Folk vil meget hellere se på video end at læse efterhånden. Så det kan også hjælpe i jeres salg og marketingindsats, at I har den her AI-inspirerede video. Ja, og I kan se her, at nu bliver den færdig med at skrive. This guide will walk you through the steps to create a Microsoft Bookings calendar in Microsoft 365. Den skriver på engelsk, men det er jo klart, at vi kan selvfølgelig altid bare bruge Cider AI til at oversætte de her tekster, hvis det er det, vi gerne vil. Ud af respekt for tid, når vi desværre ikke gøre det i dag, vil vi gerne lige springe tilbage til vores PowerPoint, og så lige slutte af med nogle korte bemærkninger derovre. Så nu lukker vi vinduet herned, og så
er vi tilbage i vores præsentation her, hvor vi lige springer hen til på den anden side af Cider og Guide, som vi var igennem. Og så vil Nikolaj lige slutte af her. Ja, og det var egentlig lidt det, som jeg lagde op til i indledningen med, at vi møder meget det her med, jamen det lyder jo meget smart alt det her, og alt det, som Peter og alle mulige andre kan vise med de her værktøjer, men hvornår skal man gå i gang? Er det lidt tidligt, og hvad med de etiske spørgsmål? Hvad med alle de concerns, som med rette også bliver rejst? Og lige så vel som med internettet, jamen det kan også bruges til alle mulige mindre lødige ting, men det er her for at blive. Og vi ser, at fordelene ved at komme i gang på den her del, det langt overstiger, kan man så sige, de ulemper, der er ved at vente. Så min sådan personlige del af i den her del af det er, jamen kom i gang med mindre del af det. Lad det her udvikle sig i organisationen. Vi har nogle forskellige muligheder for at inspirere til, hvordan den her AI-implementering kan komme i gang. Men vi mener, at jo før jo bedre, og måske også endnu bedre før din konkurrent, fordi det her, det vil accelerere enhver forretning, som det bliver implementeret i. Vi har vist nogle relativt hands-on og lavpraktiske eksempler her, men konsekvensen af det her i hele organisationen er signifikant. Der er rigtig mange studier, der viser, at effektiviteten den øges mellem 30 og 40% i den her del af det, hvilket er jo en helt vild effektivitetsforøgning. Og det er bare det, der rent faktisk kan måles. Effekterne af det her forbedrede beslutningsgrundlag er jo med gode grunde svært ligesom at måle på nuværende tidspunkt, men det vil være endnu større. Så tør man vente. Vores kan man så sige svar på det er, at vi gør i hvert fald ikke. Vi mener, at man skal døbe tæerne i den her del af det. Så hvordan gør man så det? Og der har vi udviklet et koncept, som vi mener gør AI-implementering overskuelig. Det starter med den her klassiske rejse med at starte med et udgangspunkt. Hvor klar er du, som vi har delt op i 4 områder, på et strategisk, et organisatorisk, et teknisk og så sådan et etisk sikkerhedsaspekt. Og så når vi har kortlagt, hvor I er henne, jamen så hvor ønsker I så at være på denne del af det. Det er ikke alle, der har samme ambitioner eller muligheder afhængig af organisationen og de svar, vi lige har fundet i den her parathedsanalyse. Og der går vi så ud og mapper ud i forbindelse med de processer og den værdikæde, som I har i organisationen, hvor giver det mest mening med nogle pragmatiske og praktiske værktøjer, som gør det hands-on, og som ikke gør det her til endnu et IT-stjernekrigsprojekt, men gør det praktisk anvendeligt og som nogle værktøjer, som I kan implementere i hverdagen. Så det håber vi, at I vil høre mere om, og vi har jo inspireret af din lille demo, og faktisk lavet sådan en lille QR-kode, så hvis I er interesseret i at høre mere om det, jamen så kan I tage et billede af den her QR-kode og booke et uforpligtende møde med en af os, eller os begge to på en 30 minutter, hvor vi meget gerne vil prøve at se, hvordan AI kan gøre os relevant for netop jer. Ja, det lader jo til, at vi ikke har haft det store held med os rent IT-mæssigt i dag. Så måske et møde online kunne fungere bedre. Vi vil i hvert fald takke jer for jeres opmærksomhed og for jeres vedholdenhed på trods af videokvalitet og lydproblemer. Og vi tager den her video, som er blevet optaget, og lægger den også ud på YouTube, sådan at I får en meget bedre lyd- og billedkvalitet. Jeg tror faktisk, jeg kan love det, at vi prøver igen. Altså, vi må næsten vi må gøre det igen. Altså, så lige hive fat i vores IT-mand, ikke Peter, og få det her op at køre. Men tak for dem, der holdt ud, og vi håber på bedre vind og bedre båndbredde næste gang, og jeg håber, at nogle af jer måske vil række ud. Tak for det. Tusind tak. Fortsat god dag.